Velkommen til anden bibeltime i rækken, og i dag skal vi høre om Bibelens syn på kvinden. Og Jon, kommer du lige herop? Så beder vi lige for Jon og for formiddagen her. Far i himlen, vi beder dig om, at du vil åbne vores øjne, så vi ser, hvem du er. Vi åbner vores ører, så vi hører, hvad du har at sige til os. Og vi åbner vores hjerter, så vi tager imod det. Vi beder dig om, at du vil fortælle os om, hvordan du ser på os, så vi kan komme til at se på os selv på den rette måde. Vi beder dig om, at du vil sige en Jon. Giv ham ord for dig og inspiration for dig, Gud Helligånd. Amen. Sådan der. I går der havde jeg taget en jakke med op, da jeg skulle tale, og det blev lige lovligt varmt sådan efterhånden. I dag har jeg taget lange bukser på. Den beholder jeg på, det lover jeg. Må vi se, hvor varmt det bliver jo. I går synes jeg var, at det var spændende at arbejde med det her med Bibelens billede og Bibelens syn på, hvad det vil sige at være en mand. Og jeg synes også, det var afdækkende at få lov til at dykke ned i, at der er en klar forskel på en mand og en kvinde, og en bevidst forskel, og vi komplementerer hinanden, og vi er partner, og i fællesskabet illustrerer vi Gud. Og samtidig også lidt mudret det her med, men hvad vil det så helt konkret sige at være mand? Og hvad vil det konkret sige at være kvinde? I går var jeg en lille smule nervøs for at det her med at sætte ord på, hvad vil det sige at være en rigtig mand? I dag er jeg rigtig nervøs. Fordi jeg har undskyld på forhånd, men jeg har simpelthen ingen erfaring med at være kvinde. Jeg husker som barn, at jeg nogle gange fantaserede, at jeg, hvis jeg var en pige, hvordan ville jeg se ud, og hvad ville jeg hedde, og så videre, men det er meget lang tid siden. Så mine erfaringer, det er selvfølgelig med nogle relationer, jeg har til kvinder. Jeg har to døtre, jeg har en kone, jeg har en mor, og selvfølgelig en del kvindelige bekendte og så videre. Dem skal jeg nok lade være med at udlevere. Men jeg har lyst til at begynde lidt det samme sted, hvor vi begyndte i går. Når vi prøver at se på, altså en ting er, at der er den her forskel, men først og fremmest, så er der noget fælles at sige om os. Noget fælles at sige om det med at være menneske. Der er nogle ting, som jeg har særlig respekt for, og der er sådan en ærefrygt over nærmest. Jeg har en gang i mit liv fået lov til at se en engel sådan manifestere sig for øjnene af mig. En gang, ganske, ganske kort. Og jeg blev grebet af en enorm fred, enorm taknemmelighed og ærefrygt. I behøver ikke at svare, hvis I ikke har lyst, men er der andre her, der har prøvet det her med at se engle? Der er nogen, der har, ikke også? Jeg ved ikke, om I har haft samme oplevelse med det her med, at når man ser en engel, den der overvældhed, man på en eller anden måde står overfor, at her er der noget kæmpe, enormt stort. Her er der noget vildt. Det er ikke almindeligt, at man ser engle, så dem her, der ikke har set engle, ikke sådan, at I skal tænke, nå, jeg er en dårlig kristen, eller noget i den stil, altså, det hører til sjældenhederne,
at man ser engle, men vi er alle sammen omgivet af engle. Vi har alle sammen engle, som passer på os. Og når nogen af os har fået lov til at se et lille glimt af en, eller se en manifestere sig for os, det er virkelig stort. Hvorfor nævner jeg det? Jo, prøv at se Hebræerbrevet kapitel 1. Engle, det er vilde væsner. Samsons forældre, når de så englen manifestere sig, de fandt ud af, at det var en engel, så falder de på knæ, og de bliver bange, og de bliver frygtsomme. Hvad skal vi gøre? Hvordan skal vi agere i forhold til det her? Johannes, når han ser englen manifestere sig for ham på Patmos, så er det også sådan, han bliver helt sådan grebet af det her. Hvad skal jeg nu? Hvordan skal jeg forholde mig til det? Hebræerbrevet kapitel 1, vers 14. Alle engle er jo kun tjenende ånder, der sendes ud for at hjælpe dem, som skal arve frelsen. Du er mere end en engel. Du er det ypperste, som Gud har skabt. Du er fantastisk. Det er det første, der er at sige, og det her gælder både mænd og kvinder. Og det gælder både mænd og kvinder lige meget. Du er så værdifuld, og du er skabt så fantastisk. Det er det første. Det er det væsentlige, både når vi snakker om, hvad vil det sige at være en mand, og Bibelens billede af kvinden. Så er der selvfølgelig mere at sige, og det er det, vi skal prøve at dykke ned i. For det første, så har vi en del ting at forholde os til. Der er en del ting, som vi, nogle tanker, som vi har i hovedet i forvejen. Der er en del ting, der følger os, for vi har nogle idéer om, hvad en kvinde er for noget, hvordan hun skal opføre sig. Vi mænd har en bestemt forestilling om, hvordan en kvinde skal være, og I kvinder har tusindvis af forestillinger om, hvordan kvinder skal være, ikke også? Hvad er femininitet? Hvordan skal man være som en god husmor? Hvordan skal man være som en god kæreste? Hvordan skal håret sidde? Og hvordan skal man tænke, når man er i den situation? Alle de her ting, ikke også? Har forestillinger om alle de her ting. Hvad vil det sige at være en kvinde? Hvad vil det sige at være feminin? Eller er det det samme? Er det det, at man skal være husmoderlig, den omsorgsfulde, børnepasseren? Hvad vil det sige at være kvinde? Det, som jeg er kommet frem til, og det, vi skal prøve at se på, særligt med udgangspunkt i den ene tekst fra Bibelen, som når Bibelen taler om, hvad det vil sige at være kvinde, så er der særligt 7 ting, så den fremhæver. Lidt ligesom i går, da vi så på manden. 4 ting, som kvinden ikke er. Og så 3 ting, som pointerer, hvad en rigtig kvinde egentlig er. Og de 4 ting, som en kvinde i hvert fald ikke er, det er for det første en rigtig kvinde, sådan set med Bibelens øjne, det er ikke en passiv kvinde. Det er ikke en passiv kvinde. En, som er tilbageholdende, en, som ikke tør at sige sin mening, det er ikke en rigtig kvinde. En rigtig kvinde er heller ikke en doven kvinde. Det er også noget andet. Altså en, der ikke laver noget, der er en, som læner sig tilbage og venter på, at manden skal gribe fat eller noget i den stil. For det tredje er en rigtig kvinde ikke en utro kvinde. Ja, det var rigtigt. Jeg skulle lige se, om jeg sagde det forkert. En rigtig kvinde er ikke en utro kvinde. Hun har tro. Tro mod sin mand, så han kan stole på hende. Og en rigtig kvinde er ikke en, der finder sin primære skønhed i det ydre. Det er sådan de 4 ikke af ting, som den her tekst fremhæver. Og det er meget i relation til manden. Så må jeg, der ikke er i en relation til en mand, også se det i forhold til jer selv. Så det er ikke sådan, at man er afhængig af relationen. Men her bliver det meget beskrevet i forhold til relation til manden. Hvad er hun så? En rigtig kvinde, hun er for det første gudfrygtig.
For det næste er, hun er arbejdsom og initiativrig. Og for det tredje, så er hun hengiven til sin mand. Hengiven til sin mand som hendes makker og partner. Det er de tre ting, som bliver fremhævet, og det er det, vi skal prøve at se på. Men for det første, så er kvinder og mand altså skabt lige. De er skabt i partnerskab, de er skabt lige værdige, lige villede, lige meget en illustration, et billede af, hvem Gud er, lige elskede, lige værdifulde. Dernæst, så er der en forskel. I modsætning til det her med at finde ud af, hvad en rigtig mand var, så sagde vi, at jeg havde svært ved at finde sådan en bestemt tekst i Bibelen, hvor man ligesom kunne slå op og så bare se på, hvad er en rigtig mand. Der er hentydninger af rundt omkring i skriften nogle forestillinger om, hvad en mand bør være, men sådan en overordnet tekst er der ikke. Men det er der til gengæld omkring kvinden, sagde jeg. Og det er den tekst, vi skal prøve at læse nu. Den er fra Ordsprogenes bog, kapitel 31, vers 10. Til og med vers 31. Det er det sidste vers, det sidste 21 vers af Ordsprogenes bog. Det er et digt. Ordsprogenes bog, kapitel 31, vers 10, til og med vers 31. En dygtig kvinde. Hvor findes hun? Hun er langt mere værd end perler. Hendes mand stoler på hende. Det skorter ikke på udbytte. Hun handler godt imod ham, aldrig ondt, så længe hun lever. Hun sørger for uld og hør. Ivrigt arbejder hendes hænder. Hun er som handelsmandens skibe. Langvejs fra henter hun føden. Hun står op, mens det endnu er nat. Hun skaffer føde til sit hus og giver ordre til sine piger. Efter moden overvejelse skaffer hun sig en mark. For frugten af sit arbejde planter hun en vingård. Hun binder styrke om lænderne. Hun gør sine arme stærke. Hun mærker, at hendes arbejde går godt. Hendes lampe slukkes ikke om natten. Hendes hænder sætter rokken i gang. Hendes fingre griber om tænen. Hun åbner sin hånd for den hjælpeløse. Hun rækker hænderne frem mod den fattige. Hun er ikke bekymring for sin husstand, når det sner. For alle er klædt i skarlagen. Hun laver sig tæpper. Hun er klædt i fint linned og purpurrødt stof. Hendes mand er kendt i portene, hvor han sidder sammen med landens ældste. Hun laver linnedkjortler og sælger den. Hun leverer bælter til købmanden. Hun er klædt i styrke og anseelse, og hun lærer morgendagen i møde. Hun tager til ord med visdom. Der er venlig belæring i hendes tale. Hun overvåger, hvad der sker i hendes hus. Hun spiser ikke dovenskabens brød. Hendes sønner rejser sig og priser hende. Hendes mand berømmer hende. Der er mange dygtige kvinder til, men du overgår dem alle. Yndighed er bedrag, og skønhed er tomhed. Men en kvinde, der frygter Herren, skal berømmes. Lad hende nyde frygten af sit arbejde. Lad hendes gerninger berømme hende i portene. Amen. Ligesom de to tekster, vi havde frem i går, den der fra 1. Timotheus brev og sådan den fra 5. Mosebog om kongen, det var sådan nogle tekster, som på en eller anden måde viser os idealet af den gode præst eller teologiske hyrde, og det idealbillede af en konge. Sådan bør en rigtig konge være, sådan bør en rigtig præst være, og sådan mellem linjerne, sådan bør en rigtig mand være. Og det er det samme her. Der vil givetvis være nogle af de ting, hvor I kvinder tænker, jamen der rammer helt ved siden af jer, så er ikke en rigtig kvinde. Jamen du er grebet af synd, ligesom alle andre, og du er en del af syndefald, men det her, det er ideal, det er det her, I skal prøve at efterstræbe. Det er det her, som Jesus ønsker at lede jer hen til. Så spørgsmål. Nu har jeg sagt, at vi har en tekst, som fortæller os, hvad en rigtig kvinde, som rent bibelset er. Og det er den her tekst. Når det er sagt, så er det en sandhed med modifikationer. Fordi der er lidt uenighed omkring, hvordan skal den her tekst egentlig opfattes. Er det sådan en overordnet tekst omkring, hvad det vil sige at være kvinde? Er det en overordnet tekst, der fortæller os, hvordan en kvinde egentlig bør være, hvordan hun bør opføre sig, eller er der noget andet?
Da loven for det første siger, at det her er ikke sådan en idealtekst om en bestemt kvinde, men nærmere sådan en lovprisning af en bestemt, en helt konkret kvinde. Altså at den her Lemuels mor, hun fortæller ham, hvilken kvinde han skal stræbe efter. Fordi det er en bestemt dronning, han skal stræbe efter. Den her dronning skal opføre sig på den og den måde. Og hun skal være på den her måde. Altså sagt på en anden måde, søn, du skal lede efter en kvinde, som ligner mig. Ikke også? Det er sådan lidt det, som nogen tænker, at det er det, som ligger i det. Andre de siger, at egentlig er det her ikke et idealbillede af en kvinde, altså hvordan en kvinde skal være som sådan. Det er nærmere sådan en profetisk tekst. En profetisk tekst, som handler om en helt konkret brud i fremtiden, nemlig Kristi brud. Hvordan kirken, hvordan Kristi menighed skal være i forhold til Jesus. Jeg tænker, lige meget om det er det ene eller det andet, så er det Guds inspirerede ord, som vi har for os. Så under alle omstændigheder, så vil det være en vejledning i, hvordan en kvinde egentlig er set med Guds ånd. Selve teksten, det er som sagt et digt, kan man så ikke sådan helt tydeligt se i den danske udgave, men det kan man sagtens fornemme, når man læser den hebraiske tekst. Det er et digt, som minder om andre hebraiske digte. Og der er særligt to strukturer, som gør sig gældende i lige præcis det her digt, som er ret interessant at se på. For det første, så er det et akrostikon. Det er sådan en teknisk betegnelse for nogle digte, som på en eller anden måde har sådan nogle bogstavsspil i gang. Det kan være forskellige. For eksempel er samme bogstav starter nogle strofer, eller de modsvarer hinanden osv. Man har sådan en bogstavspil, eller at de første bogstaver i hver linje danner en sætning eller et ord. Det er sådan en akrostikon. I det her tilfælde, der er det sådan, at alle bogstaverne i det hebraiske alfabet danner strukturen. Det vil sige, at det første afsnit begynder med alef, andet afsnit med beth og så videre helt til tav. Det er sådan en måde, man nogle gange digtede på. Den mest kendte eksempel på det i Bibelen, det er salme 119. Og her kan man lidt mere tydeligt se det også på dansk. Hvis I slår op på salme 119, vi skal nok lade være med at læse hele salmen, den er sådan forholdsvis lang. Salme 119. Hvis I tæller efter i salme 119, så kan I se, at den er sådan inddelt i 22 afsnit. Og det er efter det hebraiske alfabets 22 bogstaver. Hvis I så den hebraiske tekst, så vil I også se, at det første bogstav i det første afsnit, det er alef. Første bogstav i det andet afsnit, det er beth og så videre ind til tav. Sådan har man simpelthen valgt at skrive den her salme. Hvorfor har man valgt at skrive salme 119 på den måde? Hvad er det særlige ved det? Jo, hvad er det, salme 119 er? Salme 119 er en hyldest, en særlig lovsang omkring Guds ord. Hvad er Guds ord? Hvad er Guds lov? Hvad er Guds vilje? Hvad er det, Gud vil med os? Og hvordan skal vi forklare det? Ved at uddybe det. Ved at folde det ud. Så vi tager det helt fra A til Å, fra alfa til omega, fra alef til tav. Vi tager det hele vejen. Det er sådan det, som den her form for digt ligesom lægger op til. Nu folder vi noget ud, nu udfolder vi det her tema, så I kan se det hele vejen rundt. Lidt det samme gør det gældende for Ordsprogenes bog, kapitel 31, vers 10-31, som også er, det er langt kortere tekstafsnit end salme 119, men alligevel har den samme form for inddeling. Hvorfor har den her inddeling? Fordi nu skal jeg fortælle dig, søn, altså moren til den her Lemuel, som måske er Salomo selv. Salomo er sådan den, som vi tænker som forfatter til Ordsprogenes sprog. Og Lemuel, det betyder egentlig bare en, der er hengivet til Gud. Så måske er det sådan et pseudonym for Salomo selv, når der står sådan her ord til kong Lemuel og Massa, som hans mor optræder med. Måske, vi ved det ikke helt. Men altså, Hvad er meningen med, at vi har sådan et digt om kvinden, om bruden, om den kommende hustru fra A til Å, fra alef til tav? Hvad er meningen med det? Jo, det er de her ting, du skal være opmærksom på, søn, eller du kvinde. Det er det her, som er en rigtig kvinde. Her ser I viften. Her ser I udfoldelsen. Selvfølgelig er der mere at sige, men det her er det generelle
overordnede omkring, hvad det vil sige at være en rigtig kvinde. Efter Guds målestok. Det var sådan en struktur, det her akrostikon, som er den ene digteriske struktur, som er interessant i forhold til det her digt. Når vi i dag har strukturer i vores digte, så er det ofte mere bygget op omkring vers eller strofeinddelinger, rim, bogstavrim eller enderim osv., og så en bestemt rytme, ikke også? Men i det her, på det her tidspunkt, der var det her altså noget af strukturen. En anden struktur, som er endnu mere udbredt og langt mere almindeligt igennem hele Bibelen, men særligt i de digteriske afsnit, det er de såkaldte kiasmer, eller kiastiske strukturer. Det er sådan en idé om, at når du skriver en tekst, et digt for eksempel, så er det at forstå som sådan en pil, hvor du begynder med rammefortællingen, så at sige, det som det handler om, og så når du ind mod centrum, ind mod klimaks, sådan her. Og det vil sige, at her har du første del af digtet, her har du sidste del af digtet. Her har du anden del, her har du anden sidste del. Tredje del, tredje sidste del, indtil man til sidst mødes i klimakset, det som digtet egentlig stræber hen imod. Det her er yderrammen, det her er målet. Sådan er den her tekst også bygget op. Som en kiasme, ordsprogenes bog, kapitel 31, vers 10 til 31. Og den er inddelt i... skal jeg tælle? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 7 kiasme par, og så et 8. klimaks, eller mål. 7 par, parallelle par, som på en eller anden måde har samme tema, og så et 8. Mål, pilens øl. Og I kan prøve at se, om det ikke forholder sig sådan. Hvis I for eksempel ser i Ordsprogenes Bog, kapitel 31, vers 10, der står, en dygtig kvinde, hvor findes hun? Hun er langt mere værd end perler. Og prøv så at se vers 30 og 31, som er parallelteksten, paralleludtrykket. Yndighed er bedrag og skønhed er tomhed, men en kvinde, der frygter Herren, skal berømmes. Lad hende nyde frygten af sit arbejde. Lad hendes gerninger berømme hende i portene. Det er egentlig det samme, som bliver beskrevet med lidt andre ord. Og det samme kan I se i det næste afsnit, som vi kunne kalde B, vers 11 og vers 12. Hendes mand stoler på hende. Det skorter ikke på udbytte. Hun handler godt imod ham aldrig ondt, så længe hun lever. Og så vers 28 og 29. Hendes sønner rejser sig og priser hende. Hendes mand berømmer hende. Der er mange dygtige kvinder til, men du overgår dem alle. Og så videre. Og så måske kunne se et meget tydeligt. For eksempel hvis I ser bare sidste halvdel af vers 21. Det er sådan en kort afsnit. For alle er klædt i skarlagen. Altså alle i husstanden. Alle børnene er klædt i skarlagen. Og så... Parallelteksten til det er første halvdel af vers 25. Hun er klædt i styrke og anseelse, altså det her klæde, som er i fokus. Sådan har vi en kiastisk struktur i det her. Altså, hvor den overordnede ramme, det er, hvad er en dygtig kvinde? Og ordet, hebraisk ord for dygtig, det er egentlig noget, som kommer af det hebraiske ord for kraft eller magt, autoritet. Så en magtfuld, stærk, dygtig kvinde, hvad er det? Det er det, som det her digt handler om. Hvad er den gode, rigtige, stærke, bibelske kvinde? Og så kommer vi til odden, til pilspidsen. Hvad er det? Det er vers 23. Og det kan virkelig virke som et ikke-evangelium. Hendes mand er kendt i portene, hvor han sidder sammen med landets ældste. Jo. Det er kiasmens pilespids. Alle andre vers i det her digt handler om, hvor awesome, hvor fantastisk kvinden er. Målet. Det er hendes makker. Det er hendes partner. Det er den, hun har sat til at være hjælper for. Nu kan vi mærke syndefaldet der, ikke også? Hun begærer efter at ligne, at have det, som hører manden til, og han skal herske over hende, ikke også? Bare rolig. Det er ikke det, der er på spil.
der er noget helt andet på spil her. Prøv at se for eksempel 1. Korintherbrev, kapitel 7. Og her har vi altså en Paulus-tekst, sådan set med verdslige øjne, måske den mest sexistiske af dem alle, altså apostlerne, ikke også, som i den grad taler om den her kønsforskel. Hvad siger han så? Hvad siger han om mand og kvinde? Jo, for eksempel kapitel 7 i 1. Korintherbrev, vers 3. 1. Korintherbrev, kapitel 7, vers 3. En mand skal give sin hustru, hvad han skylder hende, og en hustru ligeså sin mand. En hustru råder jo ikke over sit eget legeme. Nu må man sætte punktum der, ikke også? Det er mig, der bestemmer her, men det er ikke det, der står. Men det gør hans mand. Ligeså råder heller ikke en mand over sit legeme, men det gør hans hustru. Eller tag kapitel 11, som handler helt konkret om ordningsforholdet indadtil i ægteskabet mellem manden og kvinden. Der, hvor vi får udpenslet, at manden er kvindens hoved og alt det her, ikke også? Hvad står der så der? For eksempel vers 11 i kapitel 11 i 1. Korintherbrev. Dog i Herren er kvinden intet uden manden, og manden intet uden kvinden. For ligesom kvinden kom fra manden, bliver manden til ved kvinden, men alt er fra Gud. Ikke også? De hører sammen, de er forbundet med hinanden. Så Ordsprogenes bog, kapitel 31, vers 10-31, vers 23, som er klimaks, som er målet for digtet, er ikke et ord til os mænd. Hvis det her digt var et digt, som handlede om, hvad er den gode, den stærke, den dygtige mand, så ville det her vers handle om kvinden. Det er det, der er pointen. Kan I se det? Det er et makkerskab. Det er det, det handler om. Det handler ikke om, at nu skal kvinden, hele hendes identitet, er altid underlagt kvinden, er underlagt manden. På sin vis, men det er også modsat. Det er det, der er pointen. Det er begge dele. Den her tekst er ikke en tekst, hvor vi skal fortælle, hvor vi mænd skal fortælle kvinden, nu skal du bare høre, nu handler det om mig. Men det er en tekst, hvor en mand kan prøve at se efter, hvordan er en kvindes prioriteringer? Hvordan er hendes karakter? Hvad er det, hun er ude efter? Kan I se det? Så får kvinden, den dygtige kvinde, den gode hustru, den gode brud, hvad er det der, som er det vigtigste? Hendes mand. Ligeså. For hendes mand er hun det vigtigste for ham. Det er pointen. Så altså, vi har de her to digteriske strukturer, som en umiddelbar hebraisk læser ville gennemskue med det samme. Vi har det her fra A til Å, det er altså på en eller anden måde en fyldesbeskrivelse, vi har med at gøre, og så er det en kiasme, det er den der pilåret, hvor vi har rammen, og så har vi målet. Men lad os nu prøve at gå lidt mere ned i de enkelte vers. Og se på, hvad er det så? Hvad er det så, den her ramme fortæller os? Hvad er så en dygtig, kraftfuld, magtfuld, god kvinde? Jo, vers 11 og vers 28-29, det er en kvinde, som er til at stole på. Det er en kvinde, som har sin mands tillid. Det er en kvinde, som er tro mod sin mand. Det er en kvinde, som nyder respekt fra sine børn og sin husstand. Det er en kvinde, som har et godt omdømme. Det er en kvinde, som er respekteret. Og sådan i forlængelse af det, vers 12, ikke også, at hun er god mod sin mand. Igen, det her er tal om kvinden.
Det betyder ikke, at manden ikke har noget at skulle have sagt her. På samme måde er det med manden. Det var den tekst, vi så på i går, Efeserbrevet 5. Hvordan manden skal behandle kvinden, ligesom Kristus behandler kirken. Ikke også? Men det gælder også den anden vej rundt. At kvinden skal elske og ære sin mand. Dernæst det andet her, vers 13 til og med vers 19, og vi ser sådan det samme i vers 27. Det her med, at den gode, den dygtige, den rigtige kvinde er arbejdsom, initiativrig. Hun er ikke doven. Hun tager affære. Hun venter ikke på, at manden skal fortælle hende, hvad hendes identitet er, hvad retning hendes liv skal gå i, hvordan hun skal agere. Hun er selv initiativrig. Hun tager selv lederskab. Hun tager selv fat. Det er det, som der står her. Hun er også med til at bære økonomien. Og det her er altså en tekst, der er skrevet for, hvor mange år siden? Næsten 3.000 år siden. Vi er altså i et samfund, hvor alt emmer af patriarkalsk struktur. Hvor alt emmer af, at det er manden, der bestemmer. I den her kontekst ophøjes kvinden til at være en, der tager affære, en, der er initiativrig, en, der er arbejdsom, en, der sørger for at få penge til husstand osv. Det er det, der ligger i det. En rigtig kvinde er initiativrig. Er det så forkert, hvis en kvinde vælger at være hjemmegående og gå på barsel eller sådan noget? Nej, det er ikke det, som det handler om. Det er ikke det, der er pointen. Pointen er bare, at de to udgør et makkerskab. De hører sammen. Det er et fælles ansvar, de har. Okay? De hører sammen. De er sat sammen. De komplementerer hinanden. Vers 26. Der kan vi se det her meget interessante udtryk også i den her sammenhæng, hvor der står, hun tager til ord med visdom. Der er venlig belæring i hendes tale. Det her er sandsynligvis særligt talt ind i forhold til hendes husstand. Hun har en opdragende rolle. Hun har noget, der skulle sagt. Hendes ord er værdifuldt. Hun har magt. Hun har autoritet. Hun er medansvarlig. Hvad er en rigtig kvinde? En rigtig kvinde i forhold til den her tekst, det er en kvinde, som ikke er passiv. Ikke er passiv og lader andre lede sig omkring. Andre skal fortælle mig, hvad jeg skal. Jeg skal bare læne mig tilbage, og så skal jeg få at vide, hvad jeg skal. Nej, en rigtig kvinde er ikke passiv i forhold til den her tekst. En rigtig kvinde er heller ikke doven. Hun tager fat. Initiativrig. Hun tager fat, hun yder sit. Og så er en rigtig kvinde ikke utro. Hun er til at stole på. Hun sætter sin mand højest i forhold til menneskelige relationer. Hans behov. Hans ønsker. Hans kærlighed, ligesom det er den anden vej rundt. Det kristne ægteskab er altid et makkerskab. Det er aldrig, aldrig individets sted at realisere sig selv. Og det er heller aldrig det sted, først og fremmest, hvor to slægter bliver forenet. Det er altid først og fremmest et makkerskab mellem de her to. Og en forening af de her to. Og så er den rigtige kvinde en, der ikke søger sin skønhed i det ydre. Det er altså ikke først og fremmest hendes udseende, eller hvor pænt det er i hjemmet, eller hvor pænt hendes børn taler, eller noget i den stil, der definerer hende. Det er ikke først og fremmest deri, at hendes skønhed består. Hendes skønhed er først og fremmest noget indre. Hvad er så det positive, der kendetegner den rigtige kvinde, den gode hustru, den gode brud? For det allerførste, fra vers 30. Yndighed er bedrag, og skønhed er tomhed, men en kvinde, der frygter Herren, skal berømmes. En rigtig kvinde. En rigtig kvinde i bibelsk forstand
det er en kvinde, der frygter Herren. Det er en kvinde, der har Herren på førstepladsen. Det er en kvinde, der lever med en åben bibel. Det er en rigtig kvinde. Så er en rigtig kvinde arbejdsom og initiativrig. Det vil sige, en rigtig kvinde, det er sådan en, der er gudfrygtig, der lever i Guds ord og søger at leve efter det. Der søger at følge Herrens befaling. Bøje sig for ham. Og endelig så er en rigtig kvinde en hengiven kvinde. Ydmyg i forhold til sine relationer. Hun er omsorgsfuld i forhold til fremmede og fattige osv. Og så er hun først og fremmest hengiven til sin mand. Og underlægger sig ham. Ligesom han underlægger sig hende. Så det er en rigtig kvinde. Gudfrygtig, arbejdsom og hengiven. I går, der så vi på en rigtig mand. Og vi så på nogle tekster der. I forhold til tilsynsmanden og i forhold til kongen. Og så vi et eksempel. Jeg tog et eksempel frem, så vi kan se efter. Og der tog jeg Jesus som eksempel. Og så kan man godt se, okay, så er det altså ret umuligt at leve op til idealet. Men stadigvæk er han forbilledet. Stadigvæk er han eksemplet, vi må leve op til. Og komme til, når det mislykkes for os. Se, det sidste gør sig også gældende for det gode eksempel i forhold til kvinderne. Det er ham, vi skal komme til. Det er ham, vi skal bøje os for, hvor vi mislykkes. Men det er faktisk også et feminint eksempel, jeg har lyst til at tage frem på en rigtig kvinde, som vi får beskrevet i Bibelen. Og det er en kvinde, som er blevet fremhævet og ophøjet lige siden kirken startede stort set. Det er Jesu mor, Maria. Jomfru Maria er på mange måder et godt eksempel på en rigtig kvinde. Hun har helt sikkert haft nogle negative sider. Der er helt sikkert været perioder, hvor hun faldt ved siden af. Men nogle af de ting, vi får fremhævet i Bibelen, det er forbilledeligt. Nogle enkelte eksempler. Da Gabriel kommer til hende første gang, siger til hende, at Gud har planer for, at hun skal føde en søn, som er Guds søn osv. Hvordan er det, hun reagerer på det? Jo, først med frygt og forundring og frustration og tvivl og alle de her ting også. Men hans reaktion. Jeg er Herrens tjenerinde. Det er noget at stræbe efter. Gud frygte kvinde, ikke også? Jeg er Herrens tjenerinde. Og lidt før, i samme tekst, altså fra Lukas evangelie kapitel 2, der hører vi om, efter hun har, at hyrderne har været på besøg, og de fortæller, hvad de har hørt englen sige osv. Hvordan er det, hun reagerer på det? Hun gemte ordene i sit hjerte, ikke også? Det er forbilledet, det her med. Man hører vidnesbyrd, og man gemmer det sit hjerte. Man tager det ind. Det er ikke bare, man lader fisse ind af det ene øre ud af det andet. Det er noget, vi tager til os. Og så i Johannes evangelie 2, i det der bryllup ved Kana, så kommer hun til Jesus med sine issues, og så siger hun, og agerer selv sådan her, gør hvad som helst, han siger til jer. Han har styr på det. Han kan. Hun er fuldt og helt overgivet til Jesus. Hvad er en rigtig kvinde? En rigtig kvinde, det er en, der lever med en åben bibel, bruger bibelen, bruger Guds ord, kommer ind under Guds ord, og lever efter det. Og så er hun hengiven og ydmyg i sin relation til andre. Der kunne siges masser af andre ting, men det er noget af det. Noget af fylden tages frem i Ordsprogenes Bog, kapitel 31. En rigtig kvinde, det er en gudfrygtig kvinde. Lad os bede sammen. Kære far i himlen, tak fordi, at du har givet os dit hellige ord. Dit ord, det er sandhed. Og derfor beder vi os om, at vi må spejle os i det som din sandhed. Hjælp os ikke at forme det efter vores egne forestillinger, men hjælp os at bøje os for det. Hjælp os at tage det til os, også når det skuer.
Herre, lad os som mænd tage det til os, når der står, at vi skal være kvindens hoved på den gode måde. Sådan som du ønsker det. Hjælp også kvinden med at se, hvad det handler, hvad det betyder, når hun skal være arbejdsom, initiativrig og være hengiven til mand. Vær hjælper, Herre. Jeg beder sådan om, at du må lade os være mænd og kvinder, sådan som du ønsker det. Først og fremmest kendetegnet af at vandre i dit ord og leve efter det. Ydmyge, kærlighedsfulde og hengivende over for hinanden, over for dig og for vores medmennesker. Herre, vi overgiver os til dig i dit navn. Amen.